udskiftning. Nummer 12 står her. Midtbanespilleren Georg Gamle. Og de vil gerne have udskiftningen med det samme. Og det er som et målscorer Mitropoulos, som bliver hentet ud. Måske fordi han har fået en advarsel. Han bliver vanskelig for grækerne at undvære i de næste kampe. Og hans afløser altså Georg Gamle, som tidligere, da Grækenland har spillet mod både DDR og Tyrkiet, og tabt begge to, har spillet det bedste forsvar. Der var kæmpe offside, der ikke blev dømt her. Zadavagos. Det så ud som om, at Peter Schmeichel blev fuldstændig solgt der på en offside, der ikke blev dømt. Jeg har de her gamle. Den nye mand. Fast frispark. Flemming Poulsen skal ikke ind og blande sig. Man har lidt ungdommeligt overmod, synes jeg, engang mellem Flemming Poulsen. Vil gerne hen og snakke med dommeren i tvivlsomme situationer. Man kan ikke forhindre det græske frispark, som er det. Der var godt sparker. Går ud fra Peter Schmeichel var fuldstændig sikker i sin sag der. Han var i hvert fald helt afslappet. Flot af højre siden af målet. Meget tæt markeret af Mavridis Laudrup hele tiden. Hvis de lægger mærke til det, så ligger der også en anden græker hele tiden i nærheden til at tage fat, hvis Laudrup kommer fri. Vi skal Laudrup inde på midten. Heinze. Bjørn Christensen. Ja, han kunne ikke aflevere det, at Lars Olsen bliver nødt til at prøve at gå selv, ligesom John Jensen gjorde det, og der blev lavet obstruction imod ham, uden det blev dømt. Godt 17 minutter er der spillet i anden halvleg. Stillingen altså uafgjort 1-1, efter Flemming Poulsens dejlige udligning her efter 10 minutter. Og er han Flemming Poulsen. Godt sammenspil med Heinze. Og han får frisparket. Det går ud af Mavridis. Og en klar melding til Mavridis næste gang. Vi laver sådan noget af det ud af banen, men han får ikke engang advarsel. Lad os se. Der støder Flemming Poulsen, og så kommer taklingen for sent. Han får mange af den slags luftture, Flemming Poulsen, fordi han er så uhyre sprinterstærk på de snævere distancer. Han scorede senest for det danske landshold i EM-slutrunden i Vesttyskland i den første kamp mod Spanien. Reduceret til 2-3, der blev kampens resultat, siden scorede Danmark. Som mange ved, ikke i den turnering. Ja, han bør egentlig have frisparket om, Jan Heinze. De to grækere var slet ikke 9,15 meter væk. Men han får kun indkastet.
og så laver han til frispark imod. Med det lange navn. Michael Laudrup. Flemming Poulsen søger ind på midten. Ej, den ligger skidt. Godt midtbanearbejde af John Jensen der. Der var godt. Lars Olsen får blokeret. Appellerer samtidig til både linjevogter og dommer om, at Salavakos havde hånd på bolden. Rikernes første hjørnespark i anden halvleg. Det seneste, de fik i første, gav mål. Og det kom også fra højre side, også sparket af Salavakos. Men nu er vi advaret forhåbentlig. Ikke godt nok. Skud fra Manola, så en meget ophidset Sepp Bjørnsæk. Det er en gammel dansk svaghed, som ved at vende tilbage disse usikkerheder i dødboldsituationer. Brylle. Og igen frispark, når den skal have været slippefri. Og igen er det Saloidis med nummer 6. Brylle ligger længere end til venstre, uden for billedet, og får også behandling. Lad os se situationen her. Der kommer efter taklingen. Bendåsning af Saloidis. Nu igen af Brylle. Den måde til at gøre det, Brylle gjorde, det er med benskinnerne ovenpå sådan en eftertakling. John Sivebæk sparker frisparket. Bjørn Christensen med fremme denne gang. Ham med nummer 12 der. Der kommer han i luften, men så Flemming Poulsen. Og hånd på bolden er Flemming Poulsen. Jo, den runder.
Ja, hun møder lidt bedre nu hos de vel 1000-1500 danske roligan. Den trofast. Jeg får med til Grækenland. Man rent nøgternt vurderer denne VM-kvalifikationsgruppe med Rumænien og Bulgarien som de andre nationer. Ja, så kan man sige, at alle hjemmekampe skal vindes. Der er kun et af holdene, der går videre. Og så skulle man i hvert fald have, som Sepp Piontek sagde i går på pressemødet, i hvert fald 3 point på udebane. Og det ene, eller helst 2, skulle gerne komme her. Gamle offside, Thoma. John Jensen, Heinze. Flemming Poulsen prøver at rykke fri herude. Der er fløjtet for indkast. Det er godt taklet af Laudrup. Det er ikke noget, man ser hver dag. Han har ikke fået præget det danske opspil. Det er frækkeligt, synes jeg, Michael Laudrup. Tæt markeret, og det er som om han forsvinder i lange perioder af spillet. Jeg har fløjtet for ret frispark. Her er det nummer 14, Vasilios Karabialis, der gør sig klar til at komme ind. Lad os se her, hvad Heinze laver her. Han forsøger at spille bolden i hvert fald. Så er der Vakos med sit farlige skruede spark igen. Det er godt, det er råbret af John Helter. Så sender han Flemming Poulsen afsted. Og han har 2 mand med sig, han har også bryllet med sig ind foran strikkeren her. Ej. Det er et frispark til en udvisning, det der. Helt klart til udvisningen. Det er en ægte nødbremse. Ej, han slipper med advarsel, og det er han mere end taknemmelig for, Georg Gamle. Men et dansk kontraangreb med 3 mand fri. Flemming Poulsen med bolden. Kenneth Brylle var med også.
Det er rigtigt, at Flemming Poulsen søger ind foran Georg Gamle her. Og så kommer der en fransk udskiftning. Udgik nummer 8, Gartatas. Så indkom nummer 14, Carla Pjalli, midtbanespiller fra Vesterklubben Larissa. Her kommer Lars Elstrup, klar til at blive sat ind. Og se, hvem det er, der Bjørnsæk vil ud. Jeg vil gætte på, det er Kenneth Brylle, der her er lige ved at servere bolden for John Hens. Ja, det er Brylle, der skal ud. Kommer muligheden for at kontrastøde igen her. Michael Laudrup. Og så Flemming Poulsen fri. Det er sådan nogle situationer, man selv forventer, at Michael Laudrup finder sin mand. Han har teknikken til det. Han har boldsikkerheden til det. John Christensen i luften. Ret frisbark. Det er nummer 14, Karabjali. Og her skal så Kenneth Brylle ud efter sin comeback-kamp. Meget plads og mange muligheder. Fik han ikke, Kenneth Brylle. Og en skal vi have Lars Elstrup fra OB, der jo fik en så fornem debut for halvanden måned siden mod Sverige. Med to mål i sin debutkamp, så sikrede sejren. Der mangler 13 minutter, hvor han kan få vist noget af det er en målfarlighed. Og så har begge hold foretaget de to tilladte udskiftninger. Det er Lars Elstrup i kamp med nummer 4 Manola. Jensen og Flemming Poulsen blev nedlagt. Kunne ikke komme med i kombinationen. Godt held. Laura var sat.
ubarmhjertigt Athens publikum over for det græske hold. Der var simpelthen også tale om, at træner Papapostolou ville have flyttet denne kamp netop i erkendelse af, at Athen-publikummet ikke har en stor interesse for landsholdet, og ofte kan være ubarmhjertigt, hvis det ikke rigtig kører. Flemming Poulsen. Han løfter det i skridt her. Og frispark lige på kanten af bagsparkfeltet. Stadigvæk optimistiske. Rykker den danske målscorer. Skaber problemer. De har lige screenet det af nummer 4, Manola. Hævet i trøjen bliver han simpelthen også. Jan Heinze, der skal sparke frisparket. Jørgen Christensen er med fremme. Kent Nielsen er med fremme. Der kommer Kent Nielsen. Nu! Og samtidig en græsk albu på kroppen, så vidt jeg kunne se. Og dommeren lader sig med en bare spillet gå videre. Mangler Kent Nielsen bagud. Jørgen Jensen er trukket ned i bagerste kæde. Kent Nielsen på benen igen. Kommer ind i billedet der om en lille øjeblik. Nu er Laudrup gået ind i en offside. Jørgen Jensen vil gå ud af Gjerg Gamle. Sådan, han træder ind i benet på Jørgen Jensen. Og så skudder Jørgen Jensen. Kom bare! Gamle samarbejde mellem Lars Olsen og Jørgen Jensen fra Brøndby-tiden. Der var ved at give bonus her. Der er frit skud. Træner sin modstander af her. Gamle.
Lars Elstrup med to mænd omkring sig. Det er ikke noget frygtindgydende hold, det er det græske. Selvfølgelig skal der hele tiden passes på. De er farlige, de er boldsikre, men den store fantasi præger ikke deres spil. Alt for ofte er de blevet fanget i danske offside-fælder, som i denne situation også. Lars Elstrup. John Jensen med ham. Og her kommer John Held. Laudrup. Barafiali. Nummer 14. Offside inden på midten. Der var godt og vel 3 minutter af kampen. Stadig uafgjort 1-1. Nu med den forskrækkelse til det græske mål mod slutningen af første halvleg af, må man vel egentlig synes, at det danske hold bør være tilfreds med uafgjort 1-1. Og så er der mulighed for kontra. Michael Laudrup. Lars Elstrup søger en position på midten. Der kommer han. Så Laudrup. Flemming Poulsen. Dansk hjørnespark nummer 4 i kampen. Skulle det gøre godt med en scoring? Kent Nielsen, det danske holds højeste spiller, kommer igen med frem. Kan det se, at den uofficielle tid, stadion, urtiden, er i gang med sidste minut. Et enkelt minut tillæg vil jeg gætte på, i hvert fald dommer Krishnak har givet. Frispark til Heinze. Endnu en gang har hørt til de fremtrædende på det danske hold, synes jeg, Jan Hansen. Stor arbejdsindsats i venstre siden.